Men det kommer på Facebook, så er jeg glad. Jeg har ikke hørt noget om, at du skal have det. Troet med våben, I har prøvet at stoppe jeres egne børns råben. I kan komme med hjelme og hule paragrafer, men I burde snart kunne indse det jer selv. Du ved, at
du er den, der gennem livet og stadig i mit hjerte bor. Jeg ved, at al min sidste tid skal leves. Jeg ved, at tiden tæller hjertets slag. At alt det, vi har grædt igennem livet, det svinder. Long blonde hair. Og det synes jeg også er en kvartier. Taylor dress fits so fine. And it adds up to the question on my mind. On it, do you love as good as you love? For nylig fik Kunstmuseet Aarhus 16,4 millioner kroner af købmand Herman Sandlings fond til at bygge en glaslounge over på museets tagterrasse. Tidligere fonden skænkede millioner til blandt andet den gamle byovn, teater og musikhuset. TV3 Østjylland fik en snak med museumsdirektør Jens Erik Sørensen og med Karin Sandling, som i dag sidder i bestyrelsen for købmand Herman Sandlings fond. Det er faktisk en del af en tretrinsraket fra Aarhus Nyhedsen. Det var fra starten, der skulle der først være regnbuen, og så skulle der den store kuppel, og så skulle loungen komme på. Og nu bliver det sådan over tre lounge-typer, der kommer på besluttet for. Det bliver en glas-lounge, som man, altså, man virkelig kan nyde, man kan nyde udsigten, og man kan også få en drink ved at gætte på, når man sidder der, og ja, man kan opholde sig i meget, meget lang tid. Det er næsten som om, man får en ny oplevelse hver gang, man er her. Det gør det. Du får en ny oplevelse, alt afhængig af, hvordan vejret er. Farverne skifter lidt. Det er ligesom et maleri, som skifter farver hver eneste dag. Ja, så det passer jo godt til Aarhus, når man siger, at det er et maleri. Ja, det er rigtigt. Det er det faktisk. Jeg synes, at Aarhus, det overhælder alt og alle, hvad angår kultur. Det gør den også. Vi har så mange rigtig, rigtig gode kulturinstitutioner. Altså, Aarhus, vi har musikhuset, der lige siden af, hvor der foregår så utrolig meget. Vi har den gamle by, vi har Musgård, vi har Aarhus Teater. Altså, jeg synes virkelig, at Aarhus er heldig. Aarhus er en rigtig, rigtig god by. Det er vel også ved at støtte alle de her kulturelle institutioner i Aarhus? Selvfølgelig, det er klart. Og jeg er meget taknemmelig over, at jeg kan få lov til det. Det er Mads, det er hans fødeby og hans base. Og han var meget, meget glad for Aarhus, og jeg synes, at det er dejligt. Så man kan sige, at efterfølgende her var et stempel fra de her. Ja. Og det synes jeg også er fortjent. Ja, og det synes jeg også er fortjent.